Høng Skole, Odinsvej 18. I Høng havde der siden 1742 ligget en skole på Gammel Skolevej 7. Denne skole blev i 1893 erstattet af en nyopført skolebygning på Odinsvej 18. Det er den bygning, der ligger med gavlen tæt ved Odinsvej. I 1905 opførtes en bolig til skolelederen. Denne bygning huser i dag Høng SFO. I 1954 blev den øvrige del af Høng Skole ved Odinsvej opført og genrenoveret i 2002 til 2003. Skolen ved Odinsvej huser elever fra 0. til 6. klasse.